Nej, du får väl stanna där du. Och majsticks nu. Där. Så at se ham springe så der, det havde jo været trevligt at få lov til at se ham springe her den anden dag. Bortset fra, nu leger de. Og nu har Dylan op, så vanlig, altså i lige børjeren, der var det lidt besværligt for hende. Og Penny tykker vel fortfarande, det er lige der. Åh, gud, altså. Og så lille fix. Mm. Og så... og at, hvad hedder Sabrina, hun tykker, det er så hyggeligt. Hun tykker, det er så kul, hun er så glad. Hun er så glad at hoppe og ligger med. Even Dylan bliver lagt op til nu. Og sådan har de liggende. Så, men snælder nogen, hvor ni bajser. Nu bør hun at tørre op til dig. Det her var kult. Det her var kult. En Sabrina. Og det der, men... Alex, hun tager så forsigtigt i svansen på dem. Så de har ikke bør at anvende svansen så hårdt end. Det er jo bra. Jaha, ja, det der kunne jeg jo regne ud. Træet og grener. Bedst i hele verden. I ved om, at det der, det er Pennys hjemstølle på sommeren. Jo, tak, Billy. Det tykker hun sikkert er jættetrevligt at lægge med barnen samtidig med, at du står og tvætter hende i røven. Mm. Ah, han skal mules. Nu begynder lige at lege her. Så prøver vi med Penny igen. Jeg læste, man kunne få en back on track, som stopper ved svansruten. Kanskje er bedre for Penny. Ja, og så er vi i gang med at rive alt ned her. Mm. Ja. Jettebra. Altså, hun er mindst lige at ligge galen som valperne. Ja. Ser du det? Inte svår med en Nobel. Det er jo godt. Hvad har du nu fået tork i? Hvad nu det der? Hvad er det der? To covid. Alex, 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 Alex. Alex, Alex. Alex, stop det. Inte så hårdt. Inte når de siger af. Hej, Willy. Hej. Der er vist lidt lungen nu over dem. Hej, jeg troede det.
Oj. Og dernede. Ha, ha, ha. Nu er det dyse mig på en af siden. Ha, ha, ha. Nu sprang frem og tilbake. Ja. Nu har vi fået Dylan i gang. Ja, det er vist bare fredag.